Hold nu, wow, I ser godt ud. Tak. Jo, tak. I er klar til at stå langt? Yes, jeg er fuldt klar til at stå. Og jeg synes også, at det her spil er meget sjovt. Lad os gøre det. Så Jesper. Det værste, der kan ske i dag, det er, at jeg taber til UFO-hold. Altså... Jamen, det vil jeg slet ikke tænke på. Kom så, Jesper Juhl. Du er Joachim B. Olsen. Bolden, den er arbejdsløs, og nu skal den ud i kommunen. Nej, det var dårligt. Kom så! Det er bag! Så er der ordentligt brøl. Jeg tænker lidt, at jeg går ind i alle konkurrencer med den tanke, jeg er fuldstændig ligeglad med, om jeg vinder. Og i det øjeblik, jeg så går i gang, så vil jeg vinde. Fordi jeg, det vil man jo. Det er meget godt, det der. Så er der en vang. Det er meget godt. Og pas på! Pas på børnehaven! Det er en selvhenter, Karsten. Fucking du. Kom så. Det er faktisk svært, og den er meget, meget tung, den kugle der. Sød der pæt! Så du har holdt den herude? Ja, men det var nyt. Det var noget nyt. Ja. Nå, det var noget nyt? Ja. Jeg havde ikke rigtig arbejdet på det. Det, du har lært mig, fungerede åbenbart, ikke? Så jeg tænkte, what do you know, ikke? Jeg tror, det er lidt for sent at starte en kuglestødskarriere. Nå, er I klar til at vide, kende resultaterne? Med en længde på 8,80 meter. Nej. Hvad skal vi have først? Hvad den vi have korteste. Først? Den korteste? Ja, Uffe Holm med 8,80 meter. Nej, mand. På andenpladsen med 8,94 meter ligger der en person, og på førstepladsen med 9,90 meter, Carsten Bang. Ja! Yeah!